Halløj! Nu får jeg et lille indblik i, hvad der sker nede i museet, hvis jeg undrer over, hvorfor det hele har været dækket af. Og I kan se, der sker lidt hernede i lokalerne. De har fået nye farver. Hylderne er det samme. Men der sker stadig rigtig meget, og forhåbentligvis er vi færdige inden jul, så vi kan have åbent mellem jul og nytår. Krydser vi fingre for. Men der er stadig meget, der skal ske. Amerikansk eller dansk jul? Det afhænger af, hvor hurtigt vi bliver. Fair nok. Så vi kan også se her, der er også sket lidt. Men vi glæder os til at åbne op igen her forhåbentlig efter jul. Yes. Indtil da, så ses vi.